det var i 1949 eller cirka deromkring, da der var krig i Korea. Skibet hed Jutlandia, og det kom vidt omkring, for der var krig i Korea. Udstyret fra galler til sal, som et flydende hospital. Hey ho, for Jutlandia, hun kommer så galet til slaget. Hjemme er jægeren, hjemme fra jagt, og sømanden hjemme fra havet. Når drengene de skal i krig, sejler kvinderne forbi på de røde kors malede skibe. Og Lili Marlene synger og videre sin, når de falder på stribe. Soldier, syng med på melodien. Hey ho, for Jutlandia, hun kommer så kaldet til slaget. Hjemme er jægeren, hjemme fra jagt, og sømanden hjemme fra havet. Tapper sammen, går hun krigen i møde.